er simpelthen et stort vennespil, og det handler om engelske bandeord og grimme sætninger, hvad ved jeg. Og herover der står ordene, og herover der er illustrationer til. Så de to første går op, og den ene så trækker et ord, og den anden vil trække en illustration, og så skal de ligesom passe sammen. Og ellers så vender man snor og går ned i køen, så det er de to næste. Og der skal kun kommunikeres på engelsk, og så skal man må gerne vise illustrationen eller ordet til jer, så de kan hjælpe. Hold lige kæft, Mads. Jeg forklarer lige, hvad der skal ske. Så de kan hjælpe med, hvad der passer sammen. Og så gælder der om at få så mange stik som muligt, og det er så muligt at få alle 23 hus. Og så får man toppoint, hvis man også... Er der en billedpoint? Ja, der er en billedpoint.